Ouais. Nej, jeg er stadig på Mars eller Lille eller et eller andet. Jeg snakker om 360. Der er en nede mod toiletter. Okay. En gang. Hallo. Einstein. Ja, pide. Oh, hvad? Den er inde i sten. Ja. Shit. You know that. Yo, pack long. Don't go long. Og en bag mig. Okay, long. Check short. Short gun, something short. They don't know about you on the car. I end up kicking for that. Nice. Last pit. Last pit. Low HP. Okay, slow, slow, slow. Pinky shot map. Oh, and hop on. Come B. Yeah, that's fine. Fucking hell. Right. Come. Okay. Hey. Run. Oh my god. Oh my god. I can jump in by the way. Så skulle jeg ikke bruge 15 skud til det så. Hvad fanden? Der græder! Der græder hvide tårer. Det var så heldigt det der. Du kan godt lade. Flashede du dig selv også? Nej, jeg popper ham. Hey, han flashede mig. Jeg kommer tilbage. Haha. Akbar! Allah Akbar! One lower TP. What the fuck? One lower TP.